Hej, og tillykke med dagen. Vi har da lige været ude og snakke med et par stykker af de mennesker, der kender jer, for at høre, hvad de synes om jer, og lige klippe det lidt sammen. Så det kommer her. God fornøjelse. I har lige fået Line som lærer. Hvordan er det? Det er ikke så godt. Nå, hvorfor ikke? Det er fordi hun slår og driller rigtig meget. Kaster med ting og sådan noget. Hvad kaster hun med? Hun kaster med skolekridt og tavlesvampe og stole, knive og sådan noget. Ja, hvad laver I i timerne? Ikke så meget. Vi må ikke rigtig noget. Bare sidde helt stille hele tiden. Og ikke sige noget. Sådan. Hvad laver Line? Så står hun op og underviser? Ja, hun skriver mest noget sms'er og sådan noget. Laver ikke så meget. Hvad laver I så imens? Men vi må ikke lave noget imens. Vi skal bare sidde og kigge. Det er kedeligt. Der er meget drilleri i klassen. Der plejede ikke at være så meget, men det er som om på det sidste, så driller de alle rigtig meget. Mest Line. Det føles ikke særlig sjovt i hvert fald, det er helt sikkert. Er det kun dig, eller er det... Det er alle sammen, det er også det er alle børnene. Nogle gange også de voksne. Du har arbejdet sammen med Martin et stykke tid nu. Hvordan er det? Ja, arbejde. Martin, han er vel mere sådan en form for ven, maskot, sådan en vi bare har. Martin han startede jo den dag han pludselig stod ude foran døren, der hvor vi arbejder. Og så tog vi ham indenfor, og så lavede vi ham sidde ved computeren og spille sukkerball, og det er han ret god til, minestryger, og så nogle gange, og han bliver lidt ked af det, så får han lov til at sidde og tegne lidt i Paint, så laver han nogle hjemmesider. Og meget af tiden bruger han også på at sidde på toilettet og råbe, jeg er færdig, og der er ikke nogen, der gider hele tiden at løbe ud og hjælpe ham. Så græder han, så får han et glas saftevand, så kan han sidde og blæse lidt bobler. Når Martin bliver ked af det, når han for eksempel er faldet og slået sig, eller løbet ind i noget, han løber tit ind i ting, så trøster vi ham, og så får han en kuglepen eller en papirklips, eller og sådan, så får han noget tilskud fra det offentlige, så kan han sige hjemme hos sin kæreste, at han får løn. Det er meget sødt. Han er meget sød. Han er ikke så skarp. Bum, bum, bum. Mig og Line, vi gik jo i gymnasiet sammen i rent faktisk i 4 år, fordi vi begge to dumpede et år. Og også det gode for eksempel efter vi havde gået det første år om, det var, at vi lige pludselig var meget ældre end alle de andre, så det var meget nemmere at mobbe de andre børn. Fordi der var vi jo lige pludselig blevet voksne, og de var bare dumme børn i mærkeligt tøj og sådan noget, som så mærkeligt ud. Vi kan godt lide det der med at mobbe rigtig meget. Især Line. Jeg tror hun hader børn faktisk. Hun snakkede også noget om, at hun ville have været togchauffør eller sådan noget af den stil. Men nu hørte jeg lige, nu snakkede noget om, at hun var blevet lærer. Det kan jeg ikke forestille mig. Line som lærer. Nej, hun hader børn. Det vil være helt skørt. Hvorfor have et job, når man hader børn? Ja, så skulle det da lige være for at mobbe dem. Hun elsker jo at mobbe. Jeg kan huske en gang mig og Line, vi var i byen sammen. Og så
gad vi ikke med de andre, fordi de ville ind på en af de der steder, hvor man skulle være sådan lidt ældre. Der kunne vi bedre lige at tage til nogle af de der sådan nogle lidt mere ungdomsdiskoteker, fordi der var rigtig mange børn. Og så mobbede vi bare helt vildt. Det var den skæggeste aften, altså. Kæft, vi fik nogle børn til at græde, mand. Ja, det var tider. Men sådan er det vist ikke mere. Fordi at nu er jeg blevet indlagt. Der var også en anden gang, hvor vi lagde sådan nogle tegnestifter på lærerens stol. Og så lige da hun var ved at sætte sig i den, så smed Line sådan en kop brandvarm kaffe i ansigtet på læreren. Det var også skægt. Men primært var det mest børn, det gik ud over. Line hader børn. Line hader børn. Line hader børn. Svært. Jonas, for fanden. Du har boet sammen med Martin i mange år. Hvordan er det? Santa Claus Palatsen und der Lachsenstraßen, hvor det var fedt at bo sammen med Martin og Lorem. Lorem, det var fedt, man. Ja, altså Martin, han er totalt god ven, og ja, jeg er ked af, at jeg ikke rigtig bor sammen med ham længere, men der er kommet jo piger til os begge, og nu må vi ingenting, så nu ser vi ikke hinanden mere. Altså Martin, ikke? Sidder og råber, Jonas, jeg er færdig! Martin, kan du huske dengang, du har været alene hjemme, ikke? I flere timer, og så kommer jeg endelig hjem, og så er der bare mel og kakao og havregryn og smør og edderkoppespind ud over det hele, fordi du har prøvet at lave mad selv. Ja, det var så det. Jeg håber, I nød det lige så meget, som jeg gjorde. Selvom jeg ikke rigtig kigger med, så er jeg lidt til den her gode bog. Men det var det. Og så håber jeg jo, at I får en fortsat god aften. Fordi det gør jeg. Vi ses. Hej. Jeg kan ikke lide at gå i skole, ikke? Det er helt sørgeligt. Det var meget tragisk.